Vi er med hele vejen. Med alle midler. Vi skal lukke for alle russiske turister. Slava Ukraini! Vi skal beslaglægge alle russiske midler i Europa og bruge de midler til at medfinansiere den ukrainske frihedskamp. Slava Ukraini! Please tell the world about Mariupol and Azov defenders. Slava Ukraini! Dejligt at se så mange i dag. Jeg hedder Magnus Barsø, og jeg har fået det erhverv at byde jer velkommen. Vi står stadig sådan lidt og spejder efter ukrainerne, som jo går i samlet flok fra Christiansborg Slotsplads herop. Så jeg starter med at sige et par ord og præsentere de talere, vi har. Og den første taler, vi har, er Sergej, som står lige ved siden af mig, som er på orlov fra fronten, og som jeg mødte selv, da jeg var over i Ukraine for et års tid siden. Kære venner, kære ukrainere og kære alle, vi er meget taknemmelige for at se så mange her i aften. Jeg må indrømme, jeg var faktisk indtil det sidste en lille smule bekymret for, om folk stadig huskede Ukraine. Om folk har en travl hverdag, om de kunne finde tid til at vise, at vi danskere mener, og hvad vi mener om Putin og hans morderiske regime i 2025. Det varmer at se, at så mange af jer fandt tid til at gøre det. Det vil jeg gerne sige tusind tak for. Vi er jo samlet her på tværs af politiske forskelle. Nogle mener, at topskatten er for høj, andre mener, at den er for lav. Men i dag er det alt sammen lige meget. I dag er vi alle sammen europæere, og vi er demokrater. Vi har en rigtig lang liste af talere, som jeg glæder mig til at præsentere. Men jeg vil gerne lige tillade mig at sige 2 små ting først. Vi er nødt til at snakke ærligt om den nye verdensorden, der er ved at tage form i de her uger og de her måneder. Vi er jo samlet her i dag foran den russiske ambassade, fordi Rusland er superskurken. Men jeg holder også meget af vores amerikanske venner og allierede. Men vi må bare være ærlige og sige, at det vi oplever lige nu, det er svært at begribe. Putin har begået noget forfærdeligt, men Trump har også begået et forræderi mod Ukraine og mod Vesten og mod demokratiet, og det bliver vi nødt til at kunne snakke med hinanden ærligt om. Det er og bliver komplet uacceptabelt, at Ukraine ikke er inviteret til fredsforhandlinger om en krig i deres eget land. Folk spørger mig, jamen ønsker du da ikke fred, Magnus? Ønsker I ikke fred? Mit svar er ret klart. Selvfølgelig ønsker jeg da fred. Alle ønsker fred. Men Putin tilbyder ikke fred. Ikke en retfærdig fred. Han tilbyder kapitulation. Han tilbyder betingelsesløs overgivelse af et selvstændigt folk i hænderne på en notorisk løgner. Det er den fred, han prøver at sælge os. Hvis vi skal have en fred, og vi skal have en fred på et tidspunkt, så skal det være en retfærdig fred. En fred, som ukrainerne kan se sig selv i. Og det støtter vi i Danmark dem fuldstændig i. Kære venner. Jeg tror, vi bliver nødt til at sande, at vi står i autokraternes tid. Donald Trump i USA, han synes, at han har mere til fælles med Putin og Xi Jinping i Kina, end han har med sine gamle demokratiske allierede i Europa. Det er trist,
Men det er et faktum, som vi i Europa og i Danmark bliver nødt til at affinde os med. I autokraternes tid er demokraterne og demokratierne tvunget til at vise, at vi kan ranke ryggen, og vi kan også finde ud af at vinde en krig. Vi har gjort det før. Nu er vi tvunget til at gøre det igen. Og ved at stå her i aften, sammen med mig, kære venner, så viser vi Danmark, og vi viser verden, og vi viser vores venner i Ukraine, at vi er klar til at vinde kampen mod autokratiet og for freden. En retfærdig fred. Slava Ukraini! Og så vil jeg have den store ære at byde velkommen til Sergej, a good friend, who is coming home for spending a few days away from the front to talk to you guys in Denmark. So, dearly welcome, Sergej. Greetings, people of Denmark. Thank you for the opportunity to be here with you. 3 years ago, I woke up and find myself at war. I should give gone to work, but instead I took up arms to defend myself, my family, my country. My people from the wild attack of Russia. I thank you and all the people of Denmark for supporting my country in this difficult time. For many years my country has been fighting for independence and the right to live in peace in civilized society where everyone respects the right to freedom. Every victims Героям слава! Every victim in this war is at the hands of the cannibal Putin and those who support him. And we will not stop until he is stopped. The wild horde coming from east to west. We will hold it off as long as takes. Glory all who fight. Glory to all freedom people in the world. Героям слава!